Et godt team. Hvem narrer de kloge, råber Julius' far og træder på speederen. De mindre kloge, skriger han og Julius i kor. Den blå BMW snitter en vandpyt og sprøjter på nogle folk, der venter på bussen. De er på vej over til farfar. Hvad er 10% af 10 millioner? En god start, råber de igen i kor. Vi er et godt team, plejer Julius' far at sige. Men i dag er det lørdag, og Julius skal passe sig farfar. BMW'en ruller ind på gårdspladsen til den lille stråtægte gård, hvor farfar bor. Julius kigger på den totempæl, farfar har stående i indkørslen. Den er lavet af træ, og der er malet nogle ansigter på i blå, hvide og røde farver. Længere inde står stokroserne og læner sig væk fra det hvide og mørkebrune bindingsværk. De er for længst afblomstrede. Den rødmalede hoveddør går op, og farfar kommer ud og hilser. Hej Julius, hej Jørgen. Far slår ud med armen. Velkommen til Woodstock. Det sidste råber far Julius i kor. Farfar smiler og laver en papegøjeagtig bevægelse med sin ene hånd. Jeg glæder mig til, at vi skal hygge os sammen, Julius. Vi kan både tage i skoven og høre musik, eller bygge noget ude i værkstedet. Far smiler. Det er godt at høre, at der stadig er lidt liv i ældrebyrden. Men husk, at Julius skal hjem igen til det 21. århundrede i morgen. Jamen far, jeg vil gerne hjem i aften og løse matematikopgaver på nettet. Så må du bruge farfars PC. Den er gammel, og farfar kan ikke finde ud af at bruge den. Jeg skal nok komme tidligt i morgen, så er vi i time igen, ikke? Julius kigger væk. Far retter lidt på jakkesættet og trækker vejret dybt. Jeg må løbe nu. Mit møde er om en halv time. Ha' det godt. Far går tilbage til BMW'en og kører. Farfar lægger hånden på Julius' skulder. Du må gerne gå ind i stuen og lave dine hjemmeopgaver, Julius. Så går jeg i haven imens. Julius trækker skulderen til sig, kigger ned i jorden og går langsomt ind i huset. Det passer ikke. Det skal passe. Julius forstår ikke, hvorfor det ikke passer. Han sidder ved spisebordet og regner opgaver fra en 8. klasses matematikbog, selvom han kun går i 4. A. Farfar går ud i baghaven og vander planter. Der lugter af urtete og nybagt kage. På væggen hænger en halv iturevet plakat med et billede af en sort mand med et kæmpe afrohår og en guitar. Nogen har engang skrevet Acid Heads United med tus hen over plakaten. Julius ved, at United er en engelsk fodboldklub. Hvis man låner 1000 kroner og betaler 5% i rente om ugen, så skylder man da 1250 kroner efter 5 uger. Facitlisten siger 1276 kroner. Der er fejl i facitlisten. Jeg hader den, tænker han. Han tager facitlisten og bider et stort hjørne af. Hans mund bliver helt tør. Smagen af papir får ham til at spytte det ud på spisebordet. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg fylder snart 10 år. Han kyler facitlisten gennem rummet, løber hen og tramper på den. Den går i stykker i ryggen, og snart er gulvet i stuen fyldt med kvadratrødder, procenttegn og resultater med mange decimaler. Hvad laver du, Julius? Hans farfar står i døråbningen ind til stuen. Fascistlisten tager fejl. Jeg har ellers lavet en ting til dig, Julius. Jeg vil ikke have nogen ting. Jeg vil regne den opgave. Men det er noget spændende. Sikkert en eller anden træting med knirkende hjul, tænker Julius. Eller et stort papmaché-skrummel, en uformelig bemalet klump, som den han selv lavede i billedkunst i sidste uge. Hvor er den fin, havde Linda, hans lærer i billedkunst, sagt, på trods af, at der stak blyanter ud af siden på den. Linda var ikke den mest spidse blyant på skolen. Det havde hans far sagt, dengang Julius fortalte ham, at hun ikke vidste, hvad en kvadratrod er, men troede, at det var noget, man fandt ude i skoven. Farfar kommer helt ind i stuen. Julius kan se, at han holder noget skjult på ryggen. Da han når hen til Julius, går han ned i knæ og slår ud med armene. Tada! Farfars øjne lyser af glæde. Julius kommer til at tænke på den første gang, han havde lavet pølser i potten og viste det frem til hele familien. Farfar holder gaven helt op i hovedet på Julius, der må tage et skridt baglæns. Hvad siger du så? Julius kigger på den. Han har før set en guitar, men aldrig en, der var så lille og så rød. Er den færdig? Farfar nikker. Ja, det er en ukulele. Jeg har selv sat den i stand. Kan du lide farven? Julius kigger på den.
Den lakerede overflade får den røde farve til at lyse kraftigt i eftermiddagssolen. Han rører ved nylonstrengene og får fat i en af dem med neglen. Lyden får Julius til at trække hånden til sig. Farfar lægger ukulelen ind til kroppen. Skal jeg spille et nummer? Uden at vente på svar går han i gang. Jeg bor til leje, nord af veje. Farfar skråler løs og stopper så op. Han holder ukulelen op foran sig. Jeg har selv købt den på Hawaii for mange år siden. Kan du se, den ligner en ananas? Det kan Julius godt, men han synes, det er mærkeligt, at farfar er så begejstret for en indskrumpet guitar, der ligner en frugt. Må jeg lave min lektie færdig, farfar? Ja, selvfølgelig må du det, Julius. Vi kan jo spille igen senere. Farfar lægger ukulelen fra sig og står et øjeblik og kigger på en knast i de grove gulvplanker, mens han klør sig i håret. Jeg tager ud og handler. Julius sætter sig tilbage på sin plads og går i gang med regnestykker i kladehæftet. Han hører døren smække efter farfar. Det irriterer ham, at han ikke har sin laptop. Farfar er underlig. Ikke kun fordi han spiller på ukulele. I formiddag havde han bare kage. Julius kender ikke andre voksne, der bager. Heller ikke hans mor, selvom de har et stort køkken derhjemme. Kagen står og køler af ude i farfars køkken. Den lugter af kanel, kardemomme og en tredje ting, som Julius ikke ved, hvad er. Det lugter mest som de planter, farfar har omme i baghaven. Dem bruger man til at lave reb, havde farfar fortalt. Julius har aldrig set farfar lave reb, men han bager tit kage, og nogle gange ryger han også en cigaret, han selv har lavet. Julius lægger kladehæftet fra sig og går ud i køkkenet. Kagen står på det lave hvide køkkenbord med et viskestykke lagt henover. Farfar er ude at handle. Der kan vel ikke ske noget ved, at han tager lidt af den. Han skærer et stykke. Julius kan tydeligt se på kagen, hvor der mangler noget. Han skærer igen. Et stort stykke, så hele kanten af kagen bliver lige igen. Det ser bedre ud. Det vil farfar helt sikkert ikke opdage. Farfar stiller poserne med varer foran hoveddøren og leder i tusmørket efter nøglehullet. Han åbner døren, løfter op i poserne og træder indenfor. Den mørke stue er fyldt med høj musik. Farfar får fornemmelse af, noget er galt. Han sætter poserne, famler efter kontakten og får tændt noget lys. Julius ligger på sofaen med lukkede øjne. Sofabordet er fyldt med kagekrummer. Farfar begynder at svede og tager et par skridt hen mod Julius. Julius? Intet svar. Han løber ud i køkkenet og tænder lyset. Ser en ram på bagepapiret. Der mangler meget kage. Farfar kan mærke blodet dunke i kroppen. Så stort et stykke ville han ikke engang selv have spist. Han tager sin mobil frem, kigger lidt på den. Farfar, er det dig? Julius rejser sig halvt op i sofaen. Hans stemme er svag af søvndråben. Farfar løber ind i stuen. Ja, hvordan har du det, Julius? Jeg er træt. Farfars mobil begynder at spille Daytripper. Jørgen blinker det på displayet. Han er lige ved at tabe telefonen, men fanger den og trykker på besvar. Hej Jørgen. Hej du gamle. Hvad sker der med musikken? Itzy Bitsy. Er I på trip? Nej, nu skal jeg skrue ned. Farfar skynder sig hen til anlægget og skruer på en knap. Højtalerne brager løs. Farfar skruer igen. Denne gang dæmpes musikken. Har I fået noget at spise? Nej. Farfar råber ind i mobilen. Stilhed. Så siger han mere lavmælt. Jo, vi har selvfølgelig fået noget frokost. Jeg havde ellers sagt til Julius, at han nok ville få noget kage. Nå, men jeg ringer for at sige, at jeg kommer allerede i aften og henter Julius, så han kan komme hjem og sove, så vi ses ved 9-tiden. Farfar tøver lidt. Hiver sig i håret og svarer sig. Ok, vi ses. Han kigger på uret. 5:30. Han ser over på Julius, der nu er kommet op og sidde. Julius, hvor meget kage har du spist? Den smagte grimt. Julius mumler stadig.
Jeg kan se, du har taget et stort stykke. Hvor er det henne? I skraldespanden. Farfar skynder sig ud i køkkenet og løfter låget af skraldespanden. Det er som om hele verden falder på plads igen. Han sætter sig ned på en køkkenstol, kigger på det store stykke kage, der ligger sammen med en tom karton sojamælk og nogle gamle salatblade, trækker vejret dybt og mærker duften af gamle gærede grøntsager blandet med lugten af hamp. Julius er nu helt vågen og har fundet kladehæftet frem. Han kan høre farfar rumstere ude i køkkenet. Det lyder som om han er ved at bære affald ud. CD'en med det sjove navn spiller svagt i baggrunden. Den er lige startet forfra. Julius skal huske, at hans far tit spillede den, dengang de boede i lejlighed. Gav vide, om farfar er vred over, at han havde taget noget af kagen. Farfar havde jo råbt ind i mobilen, og han havde set ud som et billede af Albert Einstein, Julius og hængende derhjemme. I hvert fald på håret, der stod ud til alle sider. Mon farfar også er klog ligesom Einstein? Næppe, tænker Julius og kigger igen på opgaven med lånet på de 1000 kroner. Han kan stadig ikke finde ud af den. Hvis bare far havde været her. Julius begynder at græde. Er der noget galt, Julius? Farfar står i køkkendøren. Jeg kan ikke finde ud af opgaven. Skal jeg hjælpe? Nej, far skal komme. Julius gemmer hovedet i sine arme og hulker lidt. Farfar går forsigtigt hen til bordet og kigger i matematikbogen. 5% om ugen. Det er sandelig dyrt. Er det nogle rocker, vi har lånt penge af? Julius løfter hovedet. Nej. Tonefaldet er surt, men så begynder han at klukke lidt ved tanken. Farfar griber straks chancen og gør store øjne. Med hviskende stemme fortsætter han. Og så kommer de og brækker alle vores arme og alle vores ben, hvis ikke vi regner rigtigt. Hvor er du fjollet, farfar? Julius griner højt. Især hvis de finder ud af, at vi har glemt renters rente. For hvis der er noget rocker ikke kan lide, så er det folk, der glemmer renters rente. Hvad er renters rente, farfar? Det er renten af renten. Efter en uge vokser lånet til 1050 kroner, og efter 2 uger skal man jo betale renter, både af de 1000 kroner og af de 50 kroner. Hvordan ved du så noget, farfar? Jeg har jo også gået i skole engang. Det har Julius aldrig tænkt på før. Han har altid troet, at farfar havde lært alt det, han kunne ude i skoven. Skal vi ikke lave andet end matematik i dag, Julius? Jeg vil gerne vise far, at jeg har lavet opgaven. Han siger, at lektier er meget vigtige, fordi de kloge narrer de mindre kloge. Nå, siger han det? Farfar ryster på hovedet. Det er typisk Jørgen. Julius, jeg har nogle ting op på loftet fra dengang din far gik i skole. Kunne du tænke dig at se dem? Ja, det vil jeg gerne, farfar. Julius spærrer øjnene op. Far var nok meget dygtig. Farfar griner. Ja, det må vi jo se. Farfar og Julius går ud i mellemgangen, der fører ind til soveværelset og gæsteværelset. Han trækker i et reb, der hænger ned fra det lyse træloft. En luge åbner sig, og en stige glider ned. Julius kan mærke kølig luft og støv kommer ned fra loftsrummet. Farfar vender sig mod Julius. Er du klar til en tidsrejse? Ja. Er dit sind åbent? Julius undrer sig lidt over, hvad farfar mener. Han kommer til at tænke på dengang han skulle vaccineres, og lægen sagde en masse vrøvl først. Skulle de ikke bare se hans fars skolebøger? Julius, er du klar? Ja, farfar, jeg er parat. Du går forrest. Julius går op ad trappen med farfar lige bagefter. Da de når op, tænder farfar for lyset. En kraftig nøgen pære kaster et blegt lys over det store loftsrum. Der lugter af gammel pap. Overalt står der støvede kasser. Langs den ene side står en række lave reoler, der er rykket lidt ud for ikke at støde imod det skrå loft. På den ene reol står en samling af vandpiber. Pibernes blå og røde glas og det engang så skinnende metal er dækket af et tykt lag støv. Ved siden af sidder en stor tøjbamse med pandebånd og cowboyvest. Vesten er fyldt med badges. Det er manden fra plakaten. Julius peger på en badge med et billede af Jimi Hendrix. Det er verdens bedste guitarist, Julius. Julius havde aldrig tænkt på, at man kunne være verdens bedste til at spille guitar. En ukulele er jo også en slags guitar, så måske skulle du begynde at øve dig. Farfar smiler skævt, mens han siger det sidste. Han går forbi reolen og hen til en kasse, hvor der står Jørgen med store grønne blokbogstaver.
Der går lidt tid, mens farfar roder rundt i kassen. Julius tænker på den røde ukulele. Tænk, hvis han kunne blive verdens bedste til at spille på den. Så ville de få noget at tænke over i parallelklassen. Her er de. Farfar haler en stak tynde blå hæfter frem fra kassen. Meddelelsesbog står der på det øverste hæfte. Farfar vifter med hæfterne. Lad os gå ned i stuen og kigge i dem. På vejen ned ad trappen fortæller farfar, at meddelelsesbøger var noget, man brugte, dengang der ikke fandtes noget internet. Julius forestiller sig far og farfar stå med deres meddelelsesbøger og nogle dyreskind svøbt omkring sig. Farfar lukker op til loftet, og sammen går de ind i stuen og sætter sig i sofaen. Farfar tager et af hæfterne fra stakken. Der står 5. B, skoleåret 78-79 udenpå. Han åbner det og begynder at læse højt. Tirsdag den 28. september. Jørgen har igen været urolig i timerne. Han har sat en seddel med fri hash på ryggen af dansklæreren fru Jørgensen og kaldt geografilæreren hr. Madsen for kapitalismens lakaj. Julius lytter interesseret. Han synes det med fri hash lyder underligt, mens kapitalismens lakaj lyder sejt. Fredag den 15. oktober. Jørgen har været meget forstyrrende i tysktimen, og da han blev sendt ned på kontoret, sagde han, jeg volte mig en fyre til hr. Nielsen. Vi har derfor sendt ham hjem for resten af dagen. Vi vil gerne have, at I kommer op på skolen til en samtale omkring Jørgen. Julius forstår ikke, hvad det var, hans far havde sagt til læreren, men det måtte være slemt, siden han blev sendt hjem. Tænk, at far havde lavet så meget ballade i skolen. Var far slet ikke dygtig i skolen? Jo, han havde bare en periode, hvor det ikke gik så godt. Vi boede i kollektiv, din far, farmor og mig. Det var noget rod. Vi havde travlt med vores voksne problemer. Jeg tror, din far lavede alarm i skolen for at gøre indtryk på mig. Julius tænker på, at hans far og mor også altid har travlt. Fik far så mange skæld ud? Nej, på en måde var det jo godt, at han gjorde oprør. Efterhånden begyndte det også at gå bedre. Din far fik sine egne interesser. Elektronik og computer. Kom på handelsgymnasiet og flyttede fra kollektivet. Blev du så ked af det, farfar? Lidt i starten, men det er jo vigtigt, at man bliver den, man er, Julius. De sidder stille sammen i sofaen. Hvem er jeg, farfar? Ja, det bestemmer du jo selv, Julius. Også hvis jeg vil være verdens bedste til at spille ukulele. Ja, hvorfor ikke? Hvis du øver dig meget. Det kan også være, at du bliver verdens bedste til at prutte. Julius griner. Hvor er du fjollet, farfar? Det kan jo være, at du har arvet din fars talent. Farfar ser alvorlig ud på en underlig måde. Ligesom dengang han havde gemt en pose slik, som Julius kunne finde. Hvad er fars talent? Julius, grunden til, at jeg skulle passe dig i dag, er, at din far skulle til en pruttekonkurrence. Har du ikke lagt mærke til, at han har spist meget kål og løg i løbet af ugen? Farfar er sjov, tænker Julius og går med på ideen. Jo, farfar. Han prutter på et firmandshold. Når de møder et andet hold, sætter begge hold sig ind i et meget, meget lille rum på størrelse med en sauna. Så snart dommeren fløjter, må der pruttes, og det hold, der først må forlade rummet, har tabt. Sidste match afgjorde din far med en meget ubehagelig siver. Farfar ser drømmen ud i luften. Det er sådan nogle øjeblikke, der definerer en mand. Julius lyser op. Og ved du hvad, farfar? Far prutter også meget derhjemme. Det er jo fordi, han er nødt til at træne, så han er i topform til konkurrencerne. Julius og farfar griner højt. Så højt, at de næsten ikke kan høre BMW'ens hjul mod gruset, da den svinger ind på gårdspladsen. Nu kommer far. Ja, det er rigtigt, Julius. Jeg tror, det er bedst, hvis vi lader som om, vi ikke ved, at han har været til pruttekonkurrence. Ja, farfar. Det ringer på døren. Farfar går hen og åbner. Hej, Jørgen. Hej, du gamle. Hej, Julius. Skal du med hjem til civilisationen? Hej, far. Julius' far sætter sig på knæ og løfter højre hånd i vejret. High five. Julius løber over til sin far og klasker til hans hånd. De krammer hinanden. Julius, skal du ikke spørge far, hvordan det er gået i dag? Farfar blinker, og hans øjenbryn bevæger sig op og ned ud af takt, som forsøgte han at morse en hemmelig besked. Julius smiler og ser på far med store, uskyldige øjne. Far, hvordan er det gået i dag? Hvordan? Far holder en pause og tænker efter. Mødet blev kortere end forventet. Pludselig rejser de sig helt blå i hovedet og går. Farfar kigger med vilde øjne på Julius, mens han holder sig for næsen og ivrigt vifter foran den med sin hånd. Julius begynder at grine. Far rynker panden og fortsætter.
Men sådan er spillet. Hvis man ikke kan klare lugten i bageriet, skal man ikke være i min branche. Julius og farfar brøler af grin. Far ser på dem, som om de var 2 sjældne dyr fra zoologisk have. Hvad er der med jer? Har I røget hash? Nej, Jørgen, vi har bare hygget os rigtig meget. Far nikker og smiler. Da jeg hørte Itsibitsi i telefonen, mindede det mig om gamle dage i kollektivet. Urtete og krydderkage. Jeg tror sgu ikke, der var en eneste brædepande, der ikke stank af hash. Selv de cornflakes, jeg fik om morgenen, havde en underlig smag. Farfar tørrer sine øjne. Det var dengang, Jørgen. Vi har lavet matematik og spillet på ukulele. Julius har fået min ukulele. Nå da, så må du hellere hente den, Julius, for vi skal hjem nu. Julius samler sine ting sammen, og de går alle 3 ud til bilen, hvor de tager afsked. Farfar får en krammer af Julius. Kan du lave high five, farfar? Farfar bukker sig lidt ned og rækker håndfladen frem. Han ligner en gammel indianer, der tøvende hilser på en hvid mand for første gang i sit liv. Julius klasker sin hånd imod farfars hånd. Farvel, farfar. Så sætter han sig ind på lædersædet ved siden af sin far, og BMW'en ruller langsomt ud af gårdspladsen. Skal vi ikke høre noget med Hendrix, far? Kender du ham? Ja, det er verdens bedste guitarist. Far bladrer i den digitale musiksamling og finder Hey Joe. Mørke træer glider forbi udenfor, og bilen virvler nedfaldende blade op for vejen. Far og Julius sidder opslugt af bladenes dans i lyset fra forlygterne og af tonerne fra Hendrix' guitar. Far? Ja, i morgen vil jeg ikke lave matematik. Nå, i morgen vil jeg kun prutte og spille ukulele. Det bestemmer jeg selv, det siger farfar. Siger han det? Far griner. Så vil du måske gerne passes hos farfar igen. Ja, det vil jeg gerne. Det må du også godt, bare du ikke spiser hans krydderkage. Far blinker til Julius. Det skal jeg nok, far. Den smager alligevel grimt.